For 5 år siden der fik jeg en idé. Jeg ville starte en bølge, der skulle skabe en holdningsændring. Jeg ville simpelthen ændre danskernes holdning til tysk. Og jeg vidste, at hvis jeg skulle lykkes med det, så var jeg nødt til at larme lidt. Så derfor så fandt jeg på at gå ud med det her budskab, Deutsch ist sexy. Og det gør jeg, fordi at det nok er det, de fleste danskere vil sige, at tysk ikke er. Så det legede jeg lidt med. Og det startede med den her mulepose, og siden så har jeg så siddet her på mit hjemmekontor med den her vidunderlige udsigt til en lille landsby ned til Storebælt og bare udviklet flere og flere produkter. Men hvad er det så, Deutsch ist sexy kan, og hvad har det skabt de sidste 5 år? Det har først og fremmest skabt et fællesskab af tyskelskere, som bare har støttet mine idéer, købt mine produkter og ikke mindst gået ud og fortalt alle de fantastiske historier, der er at fortælle om det tyske sprog. Deutsch ist sexy har faktisk gjort tysk mere sexet. Deutsch ist sexy har også motiveret og inspireret en masse børn og unge til at lære tysk. Plakaterne her de hænger på over 70 danske skoler og gymnasier, hvor de giver et smil på læben. De starter en samtale om det tyske sprog, og så får de ikke mindst de her børn og unge til at forbinde tysk med noget, der er moderne og farverigt og finurligt og sjovt. Deutsch ist sexy er også med til at sikre den tyske fødekæde i Danmark, fordi vi sender unge mennesker på sprogskoleophold i Regensburg i Bayern. De her bayerske sprogeventyr, de giver dem virkelig oplevelser for livet, og så vækker det ikke mindst deres interesse for tysk. Det nyeste skud på stammen, det er Lola Leseratte-universet. Et tysk læringsunivers, der skal lære børn tysk igennem musik og bevægelsesglæde. Støttende opbakning har allerede været helt overvældende til det her projekt, og I skal glæde jer til starten af 2025, hvor det her projekt senest bliver lanceret. I dag er Deutsch ist sexy et helt tysk univers med egen webshop og en masse forskellige produkter. Der er 3 hovedingredienser i vores produkter, og det er farver og humor og tyskglæde. Og det er ud fra de 3 ingredienser, at vi fortolker og visualiserer det tyske sprog for at vise, hvor fantastisk og finurligt det er. Det er mig, Stina, der står bag det hele, men jeg kunne ikke gøre det uden min illustrator, Claus Molsen, som er min højre hånd i det her, fordi det er ham, der tegner alle mine skøre idéer i det her projekt. Deutsch ist sexy er kommet for at blive, og jeg vil gerne sige tusind tak for at have støttet og købt produkterne i alle de her første 5 år. Jeg håber, at projektet får lov til at leve i mange, mange år endnu.